Jeg vil nu vise, hvordan man kan fylde et par kyllingebryster med ost og hvidløg. Hold hånden fast ned over kyllingebrystet. Før kniven ind, hvor den er tykkest, og skær en lomme ind. Skær spidsen af, da det kan bruges som prop. Jeg prøver lige at vise det fra den anden side. Jeg vil fylde ost, hvidløg og persille i den pose her. Og det vil lige få en hurtig hakketur. Det er i posen. Flødeost light. Ryst det helt godt ned i bunden, og så masserer det rundt, så det bliver blandet. Skær et meget, meget lille hul. Og her har vi vores lomme, hvor vi så vil trykke det halve af flødeosten ud i. Vi tager vores lille kyllingeprop og lukker med. Lidt salt og peber. Og steger på en meget varm pande med olivenolie. Cirka 5-6 minutter på hver side. Og så for at skrue 2 hak ned på komfuren. Nu er kødet stegt forsigtigt i cirka 15 minutter. Og når jeg klemmer på det, så kommer der lyst kødsaft ud af det. Så har vi kun anretning tilbage. God skarp kniv. Skønt fyldt kyllingebryst med ost. Værsgo.